Det var lykkedes mig at flytte over til naboen. Jeg var pakket ind i tæpper og sad og rystede, da min datter hun kom over. Hun rakte hånden frem og sagde, mor, det er dit. Hun havde omhyggeligt samlet mit hår op fra gulvet. Det var første gang, han overfaldt mig. Bagefter der var han selvfølgelig ked af det, og han sagde, at han angrede, og han lovede en hel masse. Men jeg var naiv. Han er jo far til mit barn. Måske tænkte jeg, at jeg kunne redde ham eller hjælpe ham. Da jeg gik fra ham, der begyndte han at forfølge mig. Hvis han ikke kunne få mig, så var der ikke nogen, der skulle have mig. Han havde sat sig for at ødelægge mit liv. Jeg skulle ned med nakken, sagde han. Men der var aldrig beviser nok, selvom politiet var hos mig over 100 gange. Jeg tør faktisk ikke tænke på, hvad der var sket, hvis det var, jeg ikke var taget på krisecenter. Denne her historie den tilhører en kvinde, der har været udsat for partnervold, og jeg har valgt at lægge min stemme til hendes historie. Og det gør jeg, fordi at de kvinder, der bliver udsat for partnervold, de har behov for at opleve at blive set og hørt. De har brug for, at vi lytter. 23. april. 7. juni. Blev en mor. 11. juni. 14. maj.